Du har fået, du har fået 2.000 plus likes. Okay. Hvad? Hvor har du købt det? Det jeg vil sige her, det er, at jeg er i gang med at tage en lille smule på. Meget lidt kalorieoverskud. Det er også derfor, jeg ikke løber så meget mere. Jeg plejer at løber cirka 2 gange om ugen. Og I kan se her, jeg bruger det her Huawei Health app på min iPhone. I kan se her, appen her, der går ikke så meget efter det der afstand og sådan noget, fordi jeg bruger ikke rigtig uret. Jeg kan ikke rigtig bruge uret på grund af mine tatueringer. Også selvom jeg sætter den stram på, eller vender den om, eller whatever. Jeg bare ikke bygge teknologien til, at det kan gå igennem tatueringen målkorrekt. Så jeg bruger ikke den. Det eneste, jeg bruger, det er bare at opdage til min vægt. Som I kan se her, i morges har vejet 92 kilo. Hvis jeg siger ubasis, så kan jeg sige, at den overall set er stedet en lille bitte smule der. 90 kilo, 90,7, 91,9, 91,4, 91,7, 91,5 og 92 nu. Så den stiger gradvist. Det er det. Man skal aldrig sådan gå efter, åh, i dag vejer jeg mere, end jeg gjorde i går. I dag vejer jeg mere. Nej, I skal se en kurve. Ligesom I kan se den her kurve her. Den er stedet stille og roligt. Startet var helt ned på 89,5. Stille og roligt. I kan se, at den stiger stille og roligt. Der hvor den var lav, der løb jeg også meget. Jeg spiser cirka det samme nu her. Men som sagt, jeg vil gerne tage et lille smule på, så det er det, jeg er i gang med. Øv dig. Du skal op. Du skal flytte. Skal jeg flytte? Ja. Du har fået 2.000 plus likes. Jeg er faktisk oppe på over 3.000. Det er mine strømper. Nej. Ej, skal du savler på mig? Ej, det er fordi, du smeder. Du skal flytte i dag. Øv, du skal flytte i dag. Øv. Skal du ikke træde på mig? Du skal flytte i dag. Den er eddermame faldet over et par gange efterhånden. Nej, lad os komme. Åh, BFF. Skat, du skal ikke gøre noget, mand. Jeg lægger lige ned, når han Jeg vil gerne lige sige, at han har sagt undskyld. Jo, hvad skal det her? Jamen, ved du hvad? Hvad det skal? Det skal ud over balkonen. Nej. Det hedder ikke en balkon. Det er noget, der hedder fransk. Blablabla. Ved du, hvorfor det står der stadig? Eller ved du, hvorfor det står der? Fordi vi mangler et tøjskab. Nå ja, men det er en flotte spejl. Gud, det minder mig, om jeg skal skrive til ham og kalde dem. Nå ja. Er det min tur til at trække dig? Nej. Nej, jeg gider ikke om morgenen. Så filmer jeg alligevel. Nej, jeg gør dig. Så det. Hvad skal den her se med det? Hvad er det? Sour Jacks. Sour Jacks. Nogle sure vandmeloner. Ja. Men hvad dag er det i dag? Du må ikke spise det her. Ja, jeg har aftalt mig selv, at jeg må spise slik de dage, der slutter på G. Og det er cheap. Det er så lamt, du er. Du må kun spise det om lørdagen. Jeg spiser ikke noget i lørdags, faktisk. Okay, hvad spiser jeg lørdags? Hvad? Nej, godt. Men hvad med fredag? Spiser jeg heller ikke noget. Jeg har faktisk ikke spist særlig usen her på det sidste. Men det hugger så op med alle de energidrik, du drikker. Men det er kalorier. Anyways, er det i det? Du spiste en is i går. I går. Jeg spiste den i forhold. Det her, det er lifehack. Smid jeres proteinbar ind i fryseren, og så kan I spise den. Og lad være med at tage at bide lige efter, for så ødelægger jeres tænder. Men det smager. 1. Det tager længere tid at spise. 2. Det er som om, jeg synes, at det giver en bedre smag i forhold til, at hvis I lægger den her skuffen, så bliver det sådan, så kan det blive sådan meget blødt og melet. Her, der føles du for frisk, for du også får den her kuldesmag. Så vi den her op til dig, se. Og så har jeg, se. Det her, det er mit. Det her, det er Sarah Tips. Jeg kan også se. Men faktisk, det er godt, en kalorie sådan en så galt. Det er ikke så meget, jo. Den er også halv størrelse her. Man får lyst til at smage noget spise. Ja. Og lad os lige se. Mors mad. Fucking godt, det der. Hvorfor har du ikke sagt, der lægger det der? Hvad er det? Skal vi tage det her op? Det er ganske. Hvad har hun lavet til os? Det er sådan nogle ligesom sådan noget forårsruller. Ja, og der er med ost, sådan noget mozzarella, og så er der noget oksemin, hvis det er sådan lidt kartofler. Og booster! Hør, jeg har en idé med mig selv. Når jeg har drukket de der booster, ikke, så skal jeg ikke have... Men det er jo også klart, når du har fået det, så kan man jo ikke lade være, når man først har det. Ja. Så fra nu af, så tror jeg også sådan, at jeg har det ikke her. Så hvis jeg har lyst til det, så køber jeg det bare. Det er simpelthen den eneste måde, jeg kan lade være med at drikke det på. Det er ikke så godt. Så vende lade være med at drikke det, den ikke drikke helt. Ikke, this is not very good. Og vi skal lige se her. Vi får 17.364,39 kroner tilbage fra vores gamle lejlighed. Så det føles som om det er money in the bank. Det er også fordi, at nu skal vi jo bo sammen igen. Ja. I bare en billigere lejlighed. Den her lejlighed, godt, den koster det halve af den, vi boede i før. Det er for sindssygt. Det er det faktisk. Jeg er godt nok rodet lige nu, men ja. Det er flytterod. Det er lige meget. Må jeg lige spørge noget? De her, godt. Flyver de selv på plads? Nej, men den har ikke drukket den helt. Nej, det kan jeg lige love for. Er det rigtigt?
Perfekt. Nå venner, jeg hopper i bad nu her. Og så går vi i gang med dagen for real. Outfittet er klar til dagens møde. Hello t-shirt, tarvebukser og jakke og sko. Og den vigtigste detalje af alt. Den lækker omgang på fyr. Armani U. Så også en sikker vinder den her. Rundt om her. Ned på armen her. Bum. Altid duft godt. Så. Og så lige. Så er vi klar til at gå. Mm. Okay, er i paradiset, og så hun elsker at blive filmet. Er det rigtigt? Du bliver fame nu. Okay, og Simon han er i gang med at lave vores Snickers 2.0. Det er faktisk længe siden jeg har smagt den der. Og tyrkeren han har tryllet herovre. Fjern dig, jeg kan sætte det på dig. Okay, vi har leget med donuts. Jeg gør det sådan her, så lyset er bedre. Vi har leget lidt med vandmelon i dag, og der kommer til at være vandmelon smag icing, altså det vil sige det grønne og det røde her. Så har vi valgt noget vandmelon slik der, og noget vandmelon tyggegummi, hvis I kender dem der. Alle 90 børn ved, hvad det er, så det vil sige, Sara, hun ved det ikke, fordi hun er ikke så gammel. Jeg ved det godt! Okay, hvad er det så? Ja. Og så har vi vores white lion med nødkrokant og hvid chokolade og mørk chokolade, ikke mørk chokolade, men sådan noget, hvad hedder det? Lys chokolade, den bare ser mørk ud, og så noget karamel. Ja, ja. Venner, vi skal en tur til over til Ninos nu her, fordi vi har et møde her klokken 9 med et nyt køkkenfirma. På grund af det køkkenfirma ude ved, super fede køkkener, det ene og det andet. Prisen var godt nok rimelig høj, men det var ikke så meget det. Det er mere det der med, at de kan ikke nå at levere til den dato. Vi gerne vil have dem til at levere. Så vi har fundet noget andet alternativ, der er lidt billigere, men er stort set det samme. Også det der sort, mat, blank, hvad hedder det der? Jeg kan ikke huske det. Laminat, så det kan holde til en del. Så det er det der, vi skal over til nu her og snakke med dem og se, hvordan og hvorledes det bliver. Forhåbentlig, de siger, at de kan godt levere. Så vi satser på, at de kan levere. Og inden vi kører, verdens bedste Brunners vand. Jeg synes, den her vand i går, den er så god. Tjo! Hej, bror. Hvordan hen, bror? Er du klar i dag? Ja. Er du klar? Til endnu en dag. Endnu en dag i Brunners. Det var jeg. Mange derude i går, I tænker sådan, I ser tykker vlog og sådan noget der, og mig er bare herhjemme og sådan noget der. Det betyder ikke, at vi ikke laver noget, faktisk. Mange tror, vi lever livet, og vi bare nyder at tykker kan tage over og træne, jeg kan tage være herhjemme og sådan noget der. Det er faktisk ikke sådan, at vi stod selv og arbejdede i går helt til klokken 9-10 om aftenen. Altså, der er rigtig, rigtig mange ting, som skal gå op i en højere enhed, så jeg kom bare lige til at tænke over det, at I må ikke gå og tro, at det bare er nemt arbejde, det her. Det, og grunden til, at jeg egentlig siger det her faktisk nu, det er faktisk fordi, at jeg netop lige har siddet og set vores en masse videoer fra dengang vi startede. Altså, hvor sygt det egentlig var. Altså, selvom det ligner, vi ikke er på arbejde, så er vi faktisk på arbejde. Ja, vi skal til et møde nu omkring arbejde. Møde hele tiden. Og så lige pludselig, så er der nogen, der ringer og siger, at der er det og det er udfordringen nede i Brunners, det er det andet. Det er så, hvad det er. Vi klæder ikke over, at det er hårdt. Vi klæder ikke over, at vi siger, at det er mega fedt, fordi at vi er privilegerede til at kunne det her, som vi gør. Okay, flot billede. Det vi altid gør, ikke? Det er også, vi ser aldrig ting som et problem. At vi ser det tit som en udfordring. Okay, bror, i stedet for at vi ser som et problem, så ser vi som en udfordring. Vi skal løse det her. Vi løser det sammen. Tag det stille og roligt. Og det har vi altid gjort, altså. Og det er det, der er fedt ved os, bror. Altså. Det endnu federe er, at Nino og jeg, det er, at der er ikke noget, der hedder jeg. Det er altid vi, fordi... Du kan se, hvordan har vi ledet det her, ja. Ja. Så har vi aldrig gået i vi-position. Vi siger altid vi. Altså, for det meste, vi ved alle sammen, at Tyr er den bedste til det her Instagram. Han har lært mig så meget. Men uanset om det er ham, der poster og gør det meste, så er det ikke ham, så er det os. Så er det os. Hvis jeg har kontakter til nogen af de her, alle de her kedelige leverandører her. Ja. Det er Ninos, der altid sidder med leverandører og ringer til folk, og det der ene og det andet. Jeg styrer primært SoMe, det vil sige sociale medier, fordi at det er bedst til, og Ninos er bedst til at snakke med folk. Så på den måde er det den bedste kombination. Og man skal altid finde den kombination der, man er god til. Altså det der med, man er god til. Begge to. Ja. Altså, du holder dig til din kompetence, jeg holder mig til min kompetence, så du ved. Præcis. Hashtag reklame. Skift der! Det er faktisk fedt nok, at det er så stort. Ja, det er fedt, ikke? Jeg vil bare ønske, at Instagram lige har gjort den lidt større. Hvad er det der? Det er Asphalt Games. Kender I ham? Okay, kig lige med hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg har 13, 14. Pictures I take of my friend. Og der var vi engang i gang med Brunots. Nej, der er vist vi engang med. 17, 18, 19. Det er år siden i dag. Fandt så mange, altså. Ah, du er en banan. Så er det ham, bror. Kigger lidt rundt. Hej, Torben. Hej, Torben. Du er i gang med at gå ren, og er klar til dagen. Dejligt. Og dejligt, fordi vi må komme. Ja, lækkert. Tak. Er der overhovedet åben? VIP. Vil du lige af? Ja, lad os gøre det. Ja, ingen stress. Hver gang jeg sådan sidder, jeg også får lyst til at have en helt eget køkken. Yeah. Nej, jeg skal 100% have sådan noget her, ligesom sådan en ø, sådan en kæmpe stor. Altså, jeg kan godt lide det integreret indeni. Se også her. Og det er opvaskemaskinen. Hvor? Ja, det er så fedt.
Special edition. Nå, fed mig ikke. Bro, jeg synes om det her over. Er det ikke så meget dig, vel? Jeg synes, det er ikke. Nej, ikke dem her. De skal være andre nogen. Lidt mere aluminiumsagtige. Ja. Sådan en stor del, vi skal have. Åh, oh, det er så fuldt fedt, det der. Er det her? Når det forsvinder, så er det bare smart. Og så vælger vi de her blæk her. Den her? Den der, ja. Den er meget bedre end den rundning der. Ja, der kan man tage fat hvor som helst. Lige præcis. Ja, sygt. Jeg tror, man kan få gode billeder. Ja, det tror jeg sikkert også. Prøv at gå tilbage. Oh, der kom den. Der. Og den der. Ja, fedt det der. Godt, det vil give os lige lidt at have den. Ja, jeg kan godt lide det her. Så skal vi komme der og sætte os? Hvad gør du så? Jeg skal bare se. Og vækstforhandler. Så skal jeg have en gazellepris. Er det ikke det, der hedder? Nej, fordi det kan vi ikke få. Sure. Det er så tæt af. Nå, så er det simpelthen ligesom vores, det der. Altså køler ind i den der? Nej. Skal man så gøre det hver gang? Ja. Okay, det er... Sådan her foregår det, når vi går, sidder til møder, så får vi til kaffe. Så sidder Torben lige her fra Nettoline, og så er vi i gang med at tænke på noget køkken til vores brownuts. Glæder os, fordi sidste standkøkken der, som jeg sagde, det kan jo ikke være os til den tid, vi gerne vil have det. Lige præcis. Og så nu er vi faktisk fået opsat et møde, hvor vi egentlig kan gennemgå det helt slavisk, det her med Torben. Hvilket er rigtig, rigtig dejligt for os. Så skal vi lige vide, er det Torben eller Torben? Torben. Og så står den her ved siden af vandet ind. Der kommer vi til at, her ovenover, der kommer til at være sådan en kæmpe brunner, der skal lise op. Hvad var det, vi aftalte? 60 cm? Ja. Og så kommer det til at være kæmpe logo. Ja, og de her, ja, og så er der ikke noget her. Og så vil vi bare gerne bruge den her plads her. Så den her fred, der... Det der kassen er, ja. Så er vi i gang her. Og nogenlunde til at være sådan der. Chicken her. Montron der. Fliser der. Pælene er farvet. Det er mere godt. Så kommer vi til at have nogle fliser der også. Og sådan noget brunners logo der. Boom. Det ser også meget kompakt. Det er meget flot det der. Så langt så godt. Nu er vi stille langt med det her. Nå ja. Men hvad? Hvor kaffemaskinen er? Er den gået sin vej? Gerne lægge den for lidt. Det er mega perfekte køkken der. Det er rigtig perfekte køkken. Det er lige det, vi skal have. Og vi virker ikke for begejstret eller noget som helst. Men det er mega godt, det der. Vi er tilfredse, kort sagt. Helt vildt. Ærligt. Det var fandme et langt møde, mand. 3 timers møde. Ja, men det var det værd. Og jeg er virkelig træt, når jeg skal være god med mad. Vi skal have et eller andet, ja. God med mad? Ja. Eller... Nej, god med mad. Så ja, god med mad. Så. God med mad? Ja, god med mad. God med mad. Jeg skal lige spørge, det kan jeg vel godt spise? Ja. Det er godt. Jeg har ikke spist noget i dag. God med mad er godt. Jeg havde også fået noget mad faktisk fra en rigtig, rigtig sød dame, som jeg var blevet lovet. Hun arbejder inde i Bilka. Jeg blev lovet sådan noget mad, og hun har sagt, at jeg skulle have maden. Han skulle gå over og give maden til mig, men han ville få skæld ud, når hun så ham igen. Kan I høre, hvem jeg taler om? Jeg aner ikke, hvad han tjener om. Du skal give mig maden, bror. Du skal ikke... Hvad er det? Må jeg skal også lige se, hvad var det for noget, der tjener om? Eller stikvogn. Eller stikvogn. Der er bror, bror. Ja, stålplade. Er der en stålplade, vi kan... Ja. Okay, så optager vi nu, og lige nu der er vi i gang med... Ej, hvor er det sjovt med den linse der. Den bliver større og større, så fokuserer den lige. Nå, men som sagt, så var vi lige i Bilka og finde vores mors livret. Eller vores mors... De har faktisk... Nej, så de har lavet en anden en i dag. Og det er det her. Hvad er det, det hedder, bror, den der? Kotte i et eller andet. Thai kai. Nej. Nej. Kylling? Nej, det ved jeg ikke. Det er nok det der. Men det her, det er seriøst til dagens dato. Noget af det bedste, så det smager simpelthen så godt. Man kan godt trænge til lidt mere kylling, men det er det, så ved det. Så Bilka, hvis I ser den her, så må I gerne lige sige til vores forældre, at de lige skal lidt mere kylling i. Bare lige sådan. Bare lige lidt mere. Ja, er det ikke rigtigt, bror? Allah, lige zoom. Zoom, zoom, zoom. Klokken, den er 17:51, og vi er faktisk først færdige nu. Så vi ses, bror. Tak for det. Vi ses ved, bror. Det var en god dag. Med en masse gode møder, og det er en af det. Effektivitet og en masse. Ja, vi kan så. Loose ends. Okay. Hej, Mus. Hej, Rumi. Er det flot, din øjenbryg? Kan du godt lide? Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg kan ikke rigtig med, men jeg synes, de er lidt for tykke. De er lidt for tykke, ja, men er det ikke noget, der falmer? Jo, og de er også meget mørke, når de er farvet. Jeg kan huske, når jeg har farvet min øjenbryg, så er det altid sådan første dagen efter. Ja, så jeg ved en uges tid, så bliver det sådan mere almindeligt at se. Det er flot til dig. Hvad har hun gjort? Hun har løftet min hår sådan opad, og så hun farvet det. Ja, det er meget flot om det der andet, du plejer her. Men ja, de er lidt for tykke, men det falder mig jo. Eller er så sulten, ikke? Hvad er du i gang med at lave? Jeg har lavet... Kartofler. Dine yndlingskartofler. Bedste. Der 2 sekunder. Så har jeg lavet... Du kan enten vælge mellem, at jeg steger dem her, tyksteksmøffer, eller så har jeg købt oksekød, så jeg kan lave almindeligt. Og så har jeg lavet den her. Jeg har lavet hvidløgs og dild. Er det selvfølgelig med... Høj kalorie. Nej, det er det ikke. Okay, jeg må se. Det synede mælk også. Ikke mælk. Ja, det går lige. 91 kalorier. Med enten salt eller høj. Så tager du ikke det hele eller? Lidt mere salt. Lidt måske hvidløgssalt. Den har... Når du er med hvidløg? Vi har ikke noget. Nej, det er det. Altså, det der hvidløgsskubber. Nå, så prøv det. Det der. Så det vil sige, bordet, det skulle også have noget salt. Prøv lige at gøre det, som du gjorde før. Jamen, så kommer okay, der mere salt. Nu er jeg så her. Okay.
karklod. Det er godt, vi skider penge. Jeg kom til at gøre noget i dag. Jeg kom til at købe en kasse ost. Men det var på tiden. Skal du sgu da ikke købe? Fuck. Hvorfor har du købt det? Det var gruppepres fra Ninas. Skal du ikke tåle det? Du bliver tyk af det. Jeg skal ikke tyk af noget, der bliver. Du skal ikke vokke fucking kræft. Okay, hør. Nej, man bliver sgu ikke tyk af noget, der er 0 kalorier i. Men skal du har ikke godt af det. Men skidt er skidt, og det kan man ikke lave om på. Næste gang skal jeg nok beherske mig. Hør, lad mig lige se. Du har flyttet kassen, det er godt. Prøv at se. Hun er stille og rolig ved at flytte ind her. Vi har fået skruhylde. Vi har fået hylde til alt hendes skrald. Jakker, undskyld. Vi har fået hylder heller. Vi har fået, hvad hedder det der, billederne. Og vi har fået spejl. Åh nej, lad os se, hvor hun er. Okay. Jeg har ikke gjort noget i går. Så du, må jeg lige sige, det er jo din skab. Okay, men så er jeg ikke, jeg vil have den til højre. Jo. Ja, det gør jeg faktisk. Jeg nåede kun ordnet det her, så skulle jeg afsted. Ja, selvfølgelig. Men lad mig gætte dit, det er noget at blive ordnet, ikke? Nej, jeg er da ikke færdig. Selvfølgelig gør det det. Jeg er da langt fra. Og kan du ikke lige prøve at tage den der ud? Og så lige hold den op. Okay, når I ser den her video, så har vi lanceret på jankyspot.com. Ærligt. Ja, men den her video er åbnet, når det er. Så link i beskrivelsesboksen, hvis I skal noget af lækkerier med, og de her lækkerier, der er tilbage her. Så skynder jeg det. Hehe. Baby, jeg er der mad. Jeg er bare sult. Min roomie. Så sur. Jeg er bare træt. Det er godt. Hvad får du? Og får ovenbakket kartofler. Og så får jeg sådan en creme fraiche, der er blandet, som faktisk er rigtig godt. Og så får jeg sådan en, hvad hedder, tykstræsbød. Det er dild og hvidløg. Og videre. Og salg op. Ah, så sult. Godt. Instagram lige. Hallo, er det dig? Vi har min nye ølbryg. Nice. Okay, venner. Jeg har ikke så meget mere for dagens video, udover at der er blevet flyttet lidt rundt i dag. Hun er officielt flyttet ind nu. Og bare rullet det her, det kommer. Vi har, eller hun har, en masse idéer til, hvordan det skal være. Så, det glæder vi os til. Det var lige, hvad jeg trængte til. Hun står der. Insta. YouTube. Okay, hvor mange likes skal den her video have? Altså, nu har jeg set, hvordan I godt har kunne like den her video, for jeg skulle. Og det er evigt taknemmelig for, det er tykker faktisk. Men den her video, den skal i minimum have 2.500. Blå! Og hvis den får 2.500, så kronraver tyrker. Nej, det gør han ikke. Det gør jeg ikke, fordi at jeg er i gang med at få langt. Nej, det gør du ikke. Okay, det vil jeg heller ikke. Men vi finder på noget. Vi skal lige hurtigt finde på noget. Okay, 2.500 likes, og jeg får en næsepiercing. Så skal den have 3.000. Okay, 3.000 likes, så får jeg en næsepiercing. 3.000 likes, så får tyrker en næsepiercing, og det bliver ringen. Hvis videoen den kan komme op på 5.000. Så, nej, hvis den kommer op på 5, så får vi begge to lavet en. Okay. 3.000 så får jeg, 5.000 så får Sarah Tidman. Og vi filmer det selvfølgelig. Vi begge to får det. Ja. Så, der er ikke så meget at sige udover at følge os på sociale medier og like den her video. Subscribe. Og subscribe til kanalen, og så ses vi bare indtil næste video.